Velkommen til EDC Nørre Snede. Jeg hedder Tine. Jeg hedder Mads. Dejligt, du vil se med. Forretningen den startede faktisk helt tilbage i år 2000, og vi startede nede på Engeholdvej her i Nørre Snede. Længe før jeg kom til, men det gode fundament, det har vi bygget videre på siden 2020. I snart 25 år, der har vi været markedsledende her i området. Det skyldes primært vores lokalkendskab. Vi har et godt indgående kendskab til, hvordan folk køber hus her, og prisniveauet og selve udviklingen. Og det gælder faktisk i hele det gamle Nørre Snede Kommune. Ja, vi ved faktisk, hvad boligen bliver solgt til her i gamle Nørre Snede Kommune. Og det har for dig som sælger den betydning, at vi fra starten af kan lave en strategi og en plan for, hvordan vi mest effektivt kan få solgt din bolig. Vi sælger alle typer af ejendomme, og det gør vi som sagt i gamle Nørre Snede Kommune, som er Klovborg, Nørre Snede, Ejstrupholm, Gludsted og Hampen. Ja, vi har snart været på så mange veje i hele gamle Nørre Snede Kommune, at Google Maps skal spørge os til råds. Som lille team arbejder vi tæt sammen om hver eneste sag. Vi sikrer os høj kvalitet, hurtige tilbagemeldinger og sikrer sig, at alle medarbejderne er inde i din sag. Og netop fordi, at vi er et lille hold, så kender vi alle sammen til din sag. Det vil sige, du møder altid en på kontoret, som kender lige nøjagtigt til din situation og din bolig. Hos EDC der har vi nogle af branchens bedste salgsværktøjer. Vi har blandt andet EDC's store køberkartotek. Vi har professionel markedsindsigt. Vi har professionelle foto- og præsentationsværktøjer. Og endelig så har vi en god og effektiv digital markedsføring, som vi bruger på at komme ud og ramme lige nøjagtigt den kunde, der skal købe dit hus. Kombineret med tæt dialog, ærlighed og stor tilgængelighed, er det en af grundene til, at sælgerne kommer tilbage til os igen og igen. Så går du med tanker om at sælge, så kontakt os. Så vil vi komme ud og vurdere din ejendom, og sammen der kan vi lægge en strategi for, hvordan vi skal få solgt din ejendom. Og hjælpe dig godt videre. Hos EDC gør vi os ekstra umage.